Jeg har skat til mig. Hej. Jeg tror også, at Peter har fundet ud af det der med os. Ja. Hvad skal vi gøre ved det? Du må da have et forslag til et eller andet. Det kan sgu da ikke bare være mit problem, det hele. Du er så dum, det er sgu da lige så meget dig. Din fede møgså, så der snakker med hans biler igen, hva'? Ej, jeg lægger en kniv med. Hjælp mig, gør jeg den rigtig. Klipper dig, skyld dig lige. Hjælp dig!